sig så syg, så han gerne vil køre cyklen lige ind i busken. Men det er min cykel, så han har bare passe på den. Du bliver efter ham. Det ser vi ham. Det er vist en busk. Derovre. Jens har noget at sige. Cykel igen. Jeg giver alle en ting. Det er min mor og min far. Og førstebedste. Tak. Sidst. Han er skør. Fuck. Crap! Er du døde? Ja, Madsen døde. Og rører på sig. Han overlever med brødre igen, Baus. Her vil Jens gøre et andet forsøg på en morderisk stunt med, hvor han kører lige ind i hækken. Og hvis han får bonus, hvis han lander med hovedet først. Let's go! Nu kommer han. Han rammer pusken. Fuck! Fuck! Så er det alt sammen. Han faldt, og så lader han cyklen ovenpå ham. Fuck, et godt stunt. Man kan se, at han lider og smerter lige nu. I får mere, at jeg kan smelle lidt. Jeg skal lige hjælpe jer.